Hej, i dag skal vi spille Cascadia, soloudgaven, så jeg spiller simpelthen bare mod mig selv, og jeg lægger den her til side. Soloudgaven minder utrolig meget om tospillerudgaven af Cascadia. Man har de der 43 brikker, ligesom man har, når man er to spillere. Den eneste forskel er bare, at spillet sådan set fjerner nogle af de der brikker for mig. Jeg har valgt i det her spil at stille op med de samme her, som er sådan helt basis A-siden af dem. Det vil sige, hjorte skal man have i en række. Bjørne skal man have i par, det er nok paringssæsonen. Og herover der har vi laksene. Det er bare en lang kæde af laks, man skal have, hvor der ikke må være laks rundt om. Og hvad hedder den? Den rødhalede våge. Jeg kommer nok til at kalde den ørnen undervejs, for det plejer jeg at kalde den. Den skal ligge uden nogen ørne rundt omkring. Den skal helst være helt alene. Måden man så gør på, når man spiller solo, det er, at som sædvanligt, så har man de her fire styks liggende. De her fire habitater liggende nede, og så har man fire dyr, så tager vi lige fire tilfældige her og lægger op. Ups, måske hen, der, det var faktisk lige fire, det passede sådan der. Fuldstændig som det marked, man er vant til. Men når jeg så har valgt en af dem, hvis jeg nu valgte de to der, så tager spillet altid de to længst til højre her og fjerner, så de ikke er med i spillet længere, så rykker de her frem, og så kommer de nye over til venstre. Det kan I bare se, når vi går i gang. Og så er der selvfølgelig det, at når man så skal score til sidst her på scoreblokken, vi kan lige kigge lidt nærmere på den, sådan der, scorer man på helt samme måde for alle de her forskellige dyr på den måde, som jeg lige har skitseret herovre, og på samme måde for alle de her habitater, sammenhængende habitater, det er helt det samme. Den eneste forskel er, fordi jeg jo ikke har nogen at konkurrere med, så er man nødt til at sige, okay, hvornår har du nok været den, der var bedst? Og det, man siger, det er, at hvis man har syv eller flere af et bestemt habitat, der hænger sammen, så får man 2 bonuspoint. Man får point for de her naturprikker, ligesom i det almindelige spil. Sådan der. Godt. Men nu går jeg sådan set bare i gang, og så håber vi ikke, at jeg laver alt for mange fejl, men så prøver jeg at finde ud af, om jeg kan sætte nogle undertekster på, der kan fortælle, hvis der er noget, der er gået galt. Lad os starte en gang. Yes, vi har jo den her. Lad os kigge lidt nærmere på den først. Se hernede, der har vi har jo det her laks, der ligger alene, så man kunne godt begynde at lave noget laks her. Jeg synes tit, det er en god idé at have en masse bjørne, men som I kan se heroppe, der er ikke rigtig nogen bjørne i spil. Der er faktisk en laks her. Det kunne godt være, at vi skulle lægge noget hernede. Hvis vi nu tager den her laks, og så får vi nemlig en laks, og så kan vi ligesom køre den her vej. Skulle prøve at se, om vi kunne gøre det ved at gøre sådan der måske, for eksempel. Og ja, nej, så ligger de i en trekant, det går heller ikke. Så ligger vi den simpelthen bare hernede, og så ser vi, om vi kan begynde at få noget her, der måske kunne blive til noget. Og så tænker jeg, at det er jo closed at lægge den her som det første, fordi så kan vi tage en af de her naturprikker allerede fra starten. Sådan der, godt. Så det var sådan set vores første tur. Og nu gør den så det, spillet. Den tager de to længste højre og fjerner dem, de er ude af spillet, så rykker den det hele hen, og så kommer der 2 nye her, bum bum, og 2 nye prikker herover, som kommer på der, en ørn, eller en våge, og så en bjørn hernede. Og så er det sådan, det er bare min tur igen. Så nu skal vi se, nu er der jo ikke rigtig flere laks. Altså, jeg var jo lidt, prøv at se, det her over, det passer da måske meget godt sammen, hvis man lige sætter det. Det tror jeg faktisk bare, jeg gør. Jeg tager den her, og så får jeg bjørnen på, fordi jeg kan godt lide bjørnepar. Det plejer at være ret godt. Den her tager de 2 der, fjerner, rykker det hele til højre, så kommer der 2 nye. Nu tager jeg bare herover, så vi kan få tømt den stak. Og vi skal have 2 nye dyr. Sådan her. Se. Jeg ved ikke, hvordan er det, hvis vi nu lige kigger her en gang på den, så kan vi se, at laks, det giver cirka, altså jeg har jo lagt an til 2-3 stykker, ikke? Vi skal Den rykker lidt deroppe. Vi er nødt til at have den lidt længere, hvis det skal blive rigtig godt. Nå, vi kigger. Men der er jo så ikke nogen laks ud. Se, nu frister den jo mig med alle de der hjorte der. Skulle vi begynde at lave noget med det? Det kunne vi måske godt. Hvad tænker vi så? Det skulle være. Så er vi næsten nødt til at tage en jo med en hjort på, hvis ikke vi skal ødelægge herinde. Så hvis vi nu tog denne her, den siger vi, vil vi også gerne have. Men så skulle vi gå helt ud her, og sætte jorden her, og så begynde at se, om vi kan få en række hernede. Nå, det kunne vi måske godt gøre. Nå, det der ryger, og der kommer nogle nye, og der kommer en her, og der kommer en her, og vi skal have 2 nye brikker herovre. Lad os prøve at se en gang. Se der.
Så nu er det jo så, at de, der er jo ingen af dem der, der er på en... der er jo ikke hjort på de der, vi har ikke flere hjort. Så hvis vi begynder at gå den vej, det kunne måske være fint nok. Se, problemet er, jeg vil jo meget gerne have den her laks heroppe. Altså, så hvis jeg nu lagde den her ned her, så begynder jeg at gøre klar til noget hjort, der går den her vej. Og så kunne jeg tage den laks og lægge den her, men så ryger den hjort der. Satser vi, der plejer at være en del. Vi gør det i hvert fald. Vi tager dem her, og så går vi herhen og sætter. Sådan der, tror jeg ikke. Det er bedst sådan her måske, den vej. Og så sætter vi vores laks, skal vi ikke bare sætte den her, så vi begynder at lave en lakserute der. Lad os gøre det sådan der. Så ryger de to. Der røg jo så godt nok en hjort, men vi håber, der bliver trukket nogle flere op. Måske ikke lige nu, men på et eller andet måde. Der var en bjørn. Se, vi skal jo have en bjørn hernede, ikke? Men der er ikke nogen med bjørn på derude, så det er faktisk ikke aktuelt lige nu. Der er noget med... Okay, der er måske en meget oplagt laks der, men det er bare det er dårligt habitat, den har, fordi det er jo sump, og det er vi jo slet ikke i gang med. Men altså, jeg kan godt være fristet til at lægge den der alligevel. Ellers så... Okay, jeg kunne også... Okay, nu sætter jeg den her på her. Se, det var dumt, ikke? Jeg skulle ligesom have tænkt over, at de godt kan lide. Det her, det er jo ikke lige... Okay, så lægger vi den der, og så tager vi den her hjort herover. Sådan der, den tager vi så her, og så lægger vi den herover. Eller vi kan også bare lægge den her, og så er vi jo nødt til at bruge den her, fordi vi er to forskellige. Så kan I også lige se, hvad der sker, hvis man tager to forskellige. Altså i virkeligheden, de beskriver det lidt anderledes, men det der egentlig sker, det er, at man rykker det hele hen sådan her, der, og så fjerner man de to længst til højre fuldstændig, som man plejer der. Goodie. Kommer der to, og så kommer der ned fra posen, den var her, en rev og en laks. Godt, hvad så? Ja, altså, vi kan jo godt... vent lige lidt. Jeg tror faktisk, hvis vi nu tager det her over, at det her, det er også fristende. Jamen, hvis vi tager det her over, så kan vi begynde at lave vores bjørn herinde. Det tror jeg, jeg vil gøre. Så jeg tager de to, og så siger jeg den lange laksekæde her, og så prøver vi at se, om vi kan begynde at få en bjørn her. Det er jo godt nok en dårlig type her. Men vi kunne måske være heldige så, at vi kunne... Ja, okay, vi prøver at gøre det sådan her i hvert fald. Det man kan sige, det er jo, at hvis vi lige kigger på bjørnene her, så kan I se, at det første bjørnepar giver 4, men det næste giver 11 og så videre, så man skal helst op og have lidt flere af dem, før det rigtig giver mening. Så ryger den bjørn der. Vi håber, der kommer en ny. Sådan, væk med den. De rykker her og her, og der kommer to nye. Og nu, spændende, hvad der kommer ud. Der kommer en hjort herhen, som vi kunne lægge her. Og så er der stadigvæk det der langs ræve. Det gør vi os ikke så meget i. Rævene er jo faktisk... Der har jeg glemt at lægge den op. Den finder jeg lige herover. Men det er klassikeren, hvor ræven den skal bare have så mange som overhovedet muligt rundt om. Så jeg finder den lige. Sådan der, den kan vi lige lægge her, så kan I lige se den. Det er sådan en forskellig dyr rundt om reven. Vi lægger den hernede, der. Ej, jeg tror, jeg lægger den herover, så den ikke forstyrrer så meget. Der, sådan der. Kan I se det? Ja, det går. Goodie. Hvad gør vi så med det her? Jo, vi vil jo gerne have den her rækkefølge af hjorte, fordi allerede når vi kommer op på, kan I se, når vi kommer op på 3, så får vi 9 point. Ja. Så det vil være godt at få den. Den har også en bjørn. Ikke så vigtigt lige nu. Laks er også ret vigtigt at komme videre med. Spørgsmålet er, om jeg ikke bare skulle tage den simple løsning, og så... Jamen, det der, det er jo også en virkelig god hjorte en. Men den der er faktisk bedre. Jeg tror, jeg tager den her. Godt, vi tager den her. Okay, og så skal vi ligesom finde en kæde. Vil vi have det sådan klumpet lidt sammen, eller vil vi fortsætte hernede af? Det kan godt være, at vi skal... Nej, det... jeg prøver at sætte den her. Nej, det er nok bedre at sætte den her ned, så vi kan, hvad hedder det, måske bare bygge videre på den her kæde af laks, vi har. Ja. Sådan der, så ryger de to der ud mellem. Vi fik jo sådan en naturbrik, det glemte jeg lige, fordi vi havde sat en på et felt, hvor der kun kunne være en. Det ser dumt ud, man er næsten nødt til at gøre sådan der. Der. Bup. De her rykker, og så kommer der
to nye. Altså, jeg har jo aldrig påstået, at jeg var god til Cascadia. Så, der kommer den bjørn, vi har brug for. Men vi har ikke brug for den lige nu. Så vi kan godt vente lidt. Hvis vi nu... Skulle vi... Altså, det første bjørn giver først rigtig noget, når man er oppe og have to par. Så vi er næsten nødt til at lave et mere. Så vi kunne godt tage den her og ligesom begynde at bygge et bjørnehabitat op heroppe. Og så sætte den hernede, så vi er allerede på tre, det vil sige ni. Så skal vi bare have en mere. Det, der er ret vigtigt i de der med hjortene, det er, at de giver jo ikke, de giver ikke noget ud over fire, så det skal kun være fire. Nå, de der ryger ud. De her rykker. Det skal vi jo huske, at hvis vi går efter to bjørnepar, så skal vi jo også huske at tage bjørnene, når de kommer frem. Det var ikke endnu. Så tager vi her. Så er vi nødt til at tage den. Nu er der en bjørn ude. Det gør vi. Så vi tager den der og bjørnen. Og så sætter vi bjørnen der. Første bjørnepar. Så er det bare, hvad vil vi overhovedet med denne her? Altså, vi kunne jo selvfølgelig lægge den her ude. Og så hvis vi på et eller andet tidspunkt får en af de her våger der, så kan vi sætte den derude væk fra alle mulige andre. Godt, vi tager det her væk. Skubber, skubber. Der, der. To flere. Der, der. Der kom bjørnen. Så skal vi i gang med det her par. Men okay, nu har jeg selvfølgelig afskåret mig lidt fra... Ej, det går nok. Det er fint nok. Hvis jeg nu tager den her bjørn her. Nu skal jeg lige ikke gøre det for overilet. Altså, hvis jeg tager den bjørn og sætter den der, det er egentlig det, jeg tænker. Det tror jeg måske faktisk er meget klogt. Det gør jeg lige. Så jeg tager dem. Og så sætter jeg dem herover. Fordi se, der er jo allerede noget her. Det er et spørgsmål, om det ikke næsten er bedre at lave det der. Fordi så rører den... Nu har vi tre her, ikke? Og så sætter vi, ja, sætter den her. Godt, så ryger de her ud. Væk med dig. Og nu kalder laksene på mig. Kan jeg mærke? Sådan der. Der kom en bjørn. Se, vi kan jo godt vente med den her bjørn til senere. Vi har en plads til den, så det er ikke noget problem. Og vi vil også gerne videre med hjort her, men det er jo gået lidt galt med vores sammenhængende habitat her. Altså, man skulle have drejet den en halv, ikke? Men jeg tror bare for en sikkerheds skyld, for at jeg ikke... Men hvor? Jeg har ikke et sted at putte den laks. Det er noget møg det her. Bjørn skal være det. Så det... skal jeg bruge min brik allerede nu? Det gør jeg, gør det. Det gør jeg. Jeg tager denne her og denne her. Sådan der. Og så sætter jeg simpelthen bare for at se. Kan jeg lægge den her måske? Skubber jeg lige det der lidt op. Sådan der. Hvis jeg nu lægger den her oppe, og så sætter jeg bjørnen her. Men se, så kan jeg faktisk måske endda sådan der. Fordi så kan jeg måske få noget godt skovområde heroppe. Sådan der. Nu tror jeg lige, at jeg trækker den her en lille smule ned, så den bedre kan være her. I det view, I har, så er den der bare lige lidt længere ned. Der, og så alt det her. Det er lidt sådan der. Godt. De her rykker. Nu, og den her bruger vi så. Nu lægger vi den, og så lægger vi den. Og så skal vi have to nye. En masse fisk, der ryger ud med badevandet. Men se, nu har vi de to bjørnepar, vi skal have. Og som I kan huske måske, så er... Det vi er allerede oppe på 11 point på bjørne, og der er selvfølgelig 8, hvis man får lavet et bjørnepar mere, men jeg ved ikke, om det er ved at være lidt urealistisk at få et bjørnepar mere. Jeg vil hellere have den række der, men okay, den er bare svær. Lad os prøve at kigge en gang på laksen her. Hvad siger den? Den siger, at vi har 1, 2, 3, 4, 4, og det vil sige, at vi skulle gerne op på 7, ikke? Vi får 4 point hver gang, vi sætter en laks nu. Så måske skal vi bare tage den her over. Det kan godt være, at vi bare skal det. Se det. Den må godt dreje lidt, ikke? Det vil ikke gøre noget. Ja, jeg vil lægge den her. Jeg ved ikke, om det er det bedste. Jeg synes måske, jeg er ikke så god til det her med de her store habitater. Men sådan må det være. Som sagt, jeg sagde ikke, jeg var god til Cascadia. Og to nye dyr her. Der er den der. Sådan. Ej, nej, hvor den frister mig med de bjørne der. Men jeg skal også have hjorten. Hvis jeg tager den, så ryger den. Så, ja.
Ja. Altså, der er jo 8 point i at lave, to bjørne, men der er kun 4 point i at lave den hjort, og den kan jo komme på et andet tidspunkt. Bliver jeg fristet? Det gør jeg vist lige lidt. Problemet er selvfølgelig, at jeg har ikke nogen steder at placere bjørnene. Jo, så skal jeg sætte den der, men så er der ikke noget sted til fisken. Det er dumt. Og jeg har ikke nogen brikker til at tage yderligere her. Så spørgsmålet er, om jeg bare skal play safe og så tage den her hjort her. Og så sige, skidt med de bjørne der. Det tror jeg, jeg gør. Den der. Og så skal vi lige se. Den skal selvfølgelig bare stå her. Nu har vi rækken der. Og så er det spørgsmålet, om vi skulle bevæge os lidt videre ud af her. Ja, det tror jeg, fordi så begynder vi at have lidt et bjergområde her, ikke? Så ryger fisken her, og bjørn, og bjørn, og to flere. Ræve, altså, hvad skal man med ræve? Og det, nu er vi oppe på 4 her, og de giver jo 5, 6, ja, de giver 4 point hver gang, så det kan da godt være, at man skal... Den der kan jeg i hvert fald ikke bruge, fordi den, det er ligesom, så skal man til at lave en helt ny kæde. Man kan selvfølgelig sige, at de giver lidt point i starten. Er der et eller andet sted, hvor du kunne finde på noget helt andet? En rev her måske? Næh. Ej, den lokker med de bjørne der, ikke? Jeg tør ikke. Eller gambler jeg? Skal jeg gamble? Det kunne man jo godt. Jo, jeg gambler. Jeg gambler og håber på, at jeg får en bjørn mere. Så jeg tager den her. Og så skal vi jo så lige huske, at vi skal ikke... Bjørnene må ikke røre ved hinanden. Så det vil sige, at vi har den helt derude i kanten. Og så skal vi ligesom på en eller anden måde have koblet noget til, så den kan jeg også se. Jeg har åbnet lidt op for, at vi kan begynde at lave noget mere bjerg herudad. Så ryger den der, og der skal der jo både trækkes et bjørnefelt og en bjørn. Ej, se nu der, ikke? Hvad er det for et dårligt bjørnefelt, vi har med at gøre der? Nå, vi kigger også her, får vi en. Og så kommer den selvfølgelig på en anden. Ja, men hvis det så skal virke, nu er jeg ligesom gået den der bjørnevej, så er jeg jo ligesom nødt til at starte med at tage den, og så tager jeg den der bagefter for at være helt sikker. Men hvis jeg tager den, så skal jeg jo sætte den her over helt håbløst. Helt håbløst. Og den der er også sådan lidt uden for kameraet. Men nu gør vi det. Vi gør det. Så vi må bare sætte den her der. Og så... Ej, så kan vi jo ikke sætte fisken nu. Så... Åh, det virker dumt. Vent lidt, vi kunne... Nej, det kunne... Jo, okay, nu prøver vi lidt et sats. Jeg tror måske, det er et dumt sats. Altså, det er fordi, jeg tænker, det var, hvis jeg nu tog den her fisk, så skal jeg sætte reven, den kunne være hernede, for eksempel. Hvis jeg gjorde det, så ville jeg jo så kunne sætte en fisk, den der fisk, kunne så sættes på, så jeg ligesom fik en af de her naturbrikker. Men problemet er bare, at så er løbet jo kørt med alt det der bjørneri der. Det var nok lidt dumt, jeg rodede mod det. Måske skulle jeg bare tage denne her. Det tror jeg bare, jeg gør. Og så sætter jeg den herover i den her side. Og så siger jeg, at der kommer der en fisk mere. Så har vi den. Begynder det måske at blive en lille smule for svært at se det hele her, mit close-up. Så det går godt, at jeg bare holder mig ude i det store view. Jeg tror også godt, I kan se, hvad der sker. Sådan der, så tager vi og fjerner dem der. Så rykker vi dem. Og så kommer der. Der er ikke så mange runder tilbage. Og måske er man heldig. Det var man ikke. Der er jo noget her, ikke? Så det, ja, det er jo nok det, vi skal gå efter. Så hvis jeg nu tager denne her. Jeg tager denne her. Og så sætter jeg den sådan helt herover, så den rører ved, og så sætter vi bare reven her. Det giver 2 point for rev. Modsat, hvis jeg satte den herop, så giver det kun 1 point. Så jeg tror, jeg sætter den der. Og så ryger det der. Og så rykker vi her, og så har vi jo bjørnen her. Ikke? Og så får vi endda også en naturbrik, når vi tager den. Det kan jo være, der kommer en anden, der... Det gør der ikke. Fordi så kan vi tage den her, og sætte vores bjørn her, og det giver faktisk 8 point, så det er ret vildt, ikke? Og så får vi en naturbrik, så principielt giver det 9 point.
Og så sidder vi med den her. Jeg synes ikke, der har været ret mange af de her våger der, men... jeg ved ikke rigtig, hvor skal vi sætte den. Måske kan vi sætte den her nede ved... Altså, vi kan også kigge på det her. 1, 2, 3, 4, 5. Når vi op til det? Det kunne vi måske godt. Ja, det kunne... Ja, nej, det gør vi nok ikke. Så... Ej, prøv at se, det er så dårligt med de her områder, jeg har lavet. Pff, håbløst. Nå, det var mere, fordi hvis jeg satte den her, så kunne jeg begynde at... Så kunne jeg måske sætte rundt om en ræv på et eller andet tidspunkt. Lad os bare sætte den der. Det giver da i hvert fald lidt på bjerg her. Det der bliver ud. Vi rykker. Der er jo ikke mange runder tilbage. Bum, bum. Lad os se, hvad der kommer her. Se, der er jo 5 point i at få ind af de der fisk ned. Og den kunne jo faktisk godt være her. Så kunne man... 1, 2, 3. Nej, det giver ikke nok... giver ikke nok. Se, hvis jeg nu tog den og satte herned, der, kan jeg så på nogen måde sætte den, så den rører? Nej, det kan jeg ikke, så det får jeg ikke noget af. Er det så bare den her, jeg tager? Det, men ja, så skulle jeg sætte den herind måske. Ej, det giver jo heller ikke noget. Satser jeg på, der kommer en fisk mere? Altså, jeg kan selvfølgelig, hvis jeg tager noget herhen, så kommer der jo ikke flere. Så er der ikke flere fisk. Jamen, jeg har jo slet ikke koncentreret mig nok om det her. Hvad tænker vi? Jeg tror altså, at jeg skal være ret... Jeg vil gerne have de 5 point for den fisk, så jeg skal have fisk. Og hvis jeg tager den her, og ikke bruger min brik, så ryger den fisk. Og jeg tør ikke satse på, at der kommer en fisk senere. Så det vil sige, at jeg skal enten tage noget herhenne, for eksempel det der, for at få plads til en fisk, men det er jo ikke noget, der giver... noget overhovedet i det her, så den hjælper mig ingen vegne. Så måske skal jeg bare tage det simple, og så bare tage den her. Og så er det jo, selvom at det er noget mærkeligt noget, så er det jo faktisk bedst at sætte den helt herude i siden. Bare simpelthen for at ikke lukke det her felt. Det kunne jo være, at jeg var heldig i det felt. Det gav noget lidt senere. Så er vi ved at være nået til sidste runde. Jeg tror, det er næst sidste den her. Lad os se, hvad der kommer. Nogle ting. Der kommer en ørn, der kommer en rev. Og så går man selvfølgelig sådan lidt i sådan en analysemode og skal sidde og tænke, hvad er det for nogle af de her ting, man overhovedet har brug for, og hvad giver absolut mest. Hjort, den kan give 2 point. De her, de giver faktisk... Ja, men der skulle man jo have haft nogle flere. Så hvis jeg smækker 2 ned, så får jeg 5 point for dem. Reven... Kan man sætte en rev et sted, hvor der giver noget? Det giver 1 point der. Det er der ikke meget i. Men hvis jeg kan sætte noget hernede rundt om reven, så kan den selvfølgelig give... Nej, det giver ikke rigtig noget. Så rev er der ikke noget ved det der. Så jeg tror, jeg prøver at tage de der 2 ørne, så ser vi, om vi kan få noget af det. Vent lige lidt. Jeg kunne jo... Hvis jeg nu satte den her ind. Det kan også være, at jeg skal kigge på, om der er nogle arealer, jeg kan udbygge til 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er da det, jeg skal så. Okay. Så hvis jeg sætter den her, så har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og det er det, der giver bonus. Og så skal jeg så sætte den et eller andet sted. Det bliver så det eneste, den kan være det her. Men det giver også 2 point. Det er fint nok. Så er den ingen fugle. Og så må det jo være... Sidste omgang. Lad os se engang. Jeg har aldrig helt forstået, hvorfor der skal ligge en tilbage til sidst. Men det kan være, der er nogen, der kan forklare mig det nede i kommentarerne. Sådan der. Bjørn, ligegyldigt. Ja, den rev giver 2 point der. Ikke? Kunne man noget andet? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Er der nogle af de her områder, der er 1, 2, 3? Det er heller ikke så meget. Altså jeg kan jo altid tage den der, og så kan jeg få udbygget området her. Måske hvis jeg nu satte den sådan her, det tror jeg faktisk, jeg vil gøre. Fordi så kommer det område op på 3, og det område kommer op på 1 mere, og så tager jeg den her fugl, og så sætter jeg den et eller andet tilfældigt sted, der er langt væk fra alderen. Der selvfølgelig, så får jeg lige et ekstra point. Sådan, så ryger det der, og så kan vi ikke mere, for der er kun en prik tilbage, og så er vi færdige, og skal
regne pointene ud. Den finder jeg lige herover. Sådan der. Godt. Lad os prøve at se, hvor mange point vi har. Vi er nok nødt til lige at blive ude i det der view, og jeg skal lige finde et kuglepind. Så er jeg tilbage med kuglepinden. Og lad os se, hvor mange point vi har. Men først så starter vi med at kigge på bjørne. Og som I kan se, 1, 2, 3 bjørnepar. Og bjørne, kan I se, de giver jo på 3 par, så giver det 19 point. Så jeg skriver 19. Det var da egentlig meget godt gået med bjørne der. Det næste vi kigger, det er de her hjorte. Og de hjorte, der er de her, der er en på H. Man skal lige længere op, så I kan se det. Der. For 1, 2, 3, 4 får man 13 point, og for en enkelt får man 2, så det giver 15 point. Jeg skriver lige 15 her. Sådan der. Så det var den. Så er der laks. Der kigger vi lige ud, så I kan se hele. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og 7, det giver 25 point. Nå, jeg sagde, jeg var dårlig til det, men det går da meget godt. Det kan være, det var fordi, at det kun lige gik godt på de to dyr, jeg startede med. Her er fuglene, og fuglene giver 2 point, hvis man har 1, og det er det, jeg har. Ja, okay. Jeg tror lige, jeg falder lidt ned. Så har vi rævene. De giver 1 point for hver forskellige, der er rundt om. Og den her, den har 2, og det var det. Så okay, ja, jeg falder ned igen her. Så lad os lige kigge, hvordan det ser ud. Det giver 8, 9, 14, 3 og 20. Plus 2, 3, 4, 5, 6, 63. Det er okay. Det er okay, score. Nu tror jeg, at det viser sig, hvordan jeg kluder i det den her gang. Normalt plejer jeg at tænke lidt mere over det, men i det her spil, det glemte jeg det lidt. Men det er de her fælles landområder. Lad os prøve at kigge en gang. Først så er der bjerge, og der kan vi se, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, som jeg jo havde regnet ud. Så jeg skriver her 7 bjerge, og fordi jeg kommer op på 7, så får jeg 2 bonuspoint. Så er der skov, hvor er den største? 1, 2, 3 skove. Ja, det er det, der går galt nu. 3 skove, så ser vi ørken, der var også kun 3. Ej, det er dårligt der. Så er der sumpområde, der var 1, 2, 3 derovre. Og så var der vand, floder, 1, 2, 3, 4, 5. Ja, den var ikke så god, den her, var. Den giver 8, 11, 14, 21, 3, 23. Ja, okay. Jeg tjekker lige efter, om jeg regner rigtigt. 10, 16, 21, 23. Det er rigtigt. Så havde jeg til gengæld 2 af de her tilbage. Jeg zoomer lige ind, sådan der. Så havde jeg 2 tilbage af de her. Det vil sige 2 af naturbrikkerne. Så bliver det her i alt 8 og ingen i mente og 88. Og så kan vi lige kigge, fordi det står faktisk her i manualen, hvor god man har været, hvis man har fået 88. Den er nok sådan meget nådig over for mig, tænker jeg, og siger, at jeg ikke har været helt vildt dårlig. Den siger, her kan I se, 88, meget godt, 2 point fra fremragende. Ja, men for mig, der er 88 ikke særlig godt. Så ja. Men det var faktisk en gennemspilning af soloudgaven af Cascadia. Og jeg synes, det fungerer meget godt som solo faktisk. Og jeg synes egentlig også, at det er et meget fint spil. Og der er jo alle de her, man kan også i solospillet bruge de andre. Der er jo de her andre kort og varianter, man kan bruge i stedet for, hvis man hellere vil bruge noget andet. Så det er egentlig også relativt varieret. Og det går egentlig ret hurtigt, ikke? Godt. Jamen, tak fordi I kiggede med på det her solospil. Håber vi ses en anden gang. Kan I have det godt?